Kære landsråd, lad os starte med konklusionen på min lille tale først. Vi står som parti ved en skillevej. Danmark står ved en skillevej. Og lige siden folketingsvalget har vi set tilliden til os dale. Det har faktisk ikke handlet ret meget om vores politik, men mange af os har følt, at vores værdier og politisk kompas blev trådt under fode af en ærgerlig og træls folketingsvalgkamp. Det stopper vi på det her landsråd. Med Søren Papes fantastiske tale, den nye konservative fortælling, der kan og skal vi træde ud af skyggen, vi kan ranke ryggen, og vi kan genrejse os. Danmark har brug for, at vi genrejser os. Faktum er, at tilliden til dansk politik, den falder. Troen på vores demokrati, dets institutioner, den daler. Der er snart ikke en statslig styrelse, vi kan have tillid til, at vi får en ordentlig behandling af. Troen på en værdig alderdom og et sygehusvæsen, der faktisk er i stand til at behandle os, den svinder. Og de af vores vælgere, jeg møder, de er dødtrætte af politikere og af hele det politiske system, og mange af dem opfatter det endda som værende brudt sammen. De er trætte af løfter, som ikke bliver indfriet, og netop som de synes, de har givet deres stemme til nogen, som de tror på, og som de havde håbet på ville rette op, så stikker man af, man finder nye legekammerater og finder på underlige sammenstillinger i et folketing, som bedst af alt ligner en osteklokke. De er trætte af historiske løfter om løft af sundhed og psykiatri og velfærd, for derefter i samme sekund at se deres borgmester gå ud og lancere en spareplan, forringe skolerne, forringe sundheden, psykiatrien og den øvrige borgernære velfærd, som de i virkeligheden ser som en forudsætning for, at de kan opretholde deres familieliv og give deres børn en sund opvækst. Valgets tale betyder nu, at vi skal have tillid til de selv samme såkaldte ansvarlige partier, som i virkeligheden jo bærer en betydelig skyld for den situation, vores demokrati og samfund befinder sig i. Nu skal de Gud hjælp med have lov til at prøve en ny gang. Lars Løkke skal have lov til at prøve med sundhedsvæsenet nok en gang, med kommunerne nok en gang. Og den her gang, der skal vi tilsyneladende tro på, at nu bliver alting godt. Det konservative Folkepartis DNA er at reformere for at kunne bevare. Vi skylder Danmark, vi skylder danskerne at gribe den mistillid til det politiske system og vores samfundsbærende institutioner, som vi alle føler og mærker. Vi skal give danskerne det klare og tydelige alternativ til endnu mere af det samme fra Socialdemokraterne, fra Venstre og det der underlige lille af noget, de kalder Moderaterne. Vi skal sætte en dagsorden, som bygger på vores tradition, vores jernvilje og ikke mindst en klar og tydelig stemme, hvad de kan forvente af os. Vi skal sætte den konservative dagsorden, hvor håbene kommer før tvivlen, og hvor vores værdier kommer før den krammerpolitik, som er rykket ind på Slotsholmen sammen med SVM-regeringen. Vi skal binde den politik sammen fra kommune til folketing, som gør, at vores politik bliver både nærværende og som tilbyder danskerne et alternativ. Vi kan genoprette troen på, at vi i fællesskab kan tage vare på Danmark, på vores demokrati og på danskerne. Vi skal stå sammen herfra. Vi skal kæmpe i fællesskab. Men vigtigst, spørger I mig, og i den branche, jeg kommer fra, så skal vi møde vores modstandere og interne kritikere med værdighed og storsind. Vi skal vise dem, at vi faktisk kan rumme dem, og vi kan genrejse os i fællesskab som det samfundsbærende og bevarende parti, som vi er, i en konservativ familie og i det konservative Folkeparti. Tak for ordet. Næste